Vi kan ligesom øge livsglæde gennem god arkitektur. Vi arbejder med fremtidens arkitektur, og vi arbejder med bæredygtighed og optimering af konstruktionselementer, de miljømæssige ting, hvor man sikrer sig, at alle elementer er fuldstændig nødvendige. Det er typisk økonomiske, miljømæssige og sociale aspekter. Selvfølgelig udledt af FN's verdensmål. Jeg hedder Jeppe. Jeg læser arkitektur og design på Aalborg Universitet.